Første gang græd en pige, der havde jeg taget 20 meter på andre piger. Og min interesse, det er hiphop, kvinder og sex. Jeg tænker på sex døgnet rundt, også når jeg sover. Nice. Når der er fest i byen, så hvis jeg ikke kommer sammen med nogen, så skal der være gang i gaden. Når jeg danser, der føler jeg mig fri som fugl. Bare kan flyve gennem luften, det kan jeg bare på en måde også, når jeg danser. Ja, så er der en pige, der ser godt ud, så lægger man op til en stille og rolig. Gå ind og tager lidt på røvbatterne og patterne og sådan noget. Så sidst der bare holde mig i hånden og så sammen. Så jeg har tid til det. Hvis der ikke står bare et eller andet sted, der skal drikkes. Det er ikke noget med følelse eller noget. Smoke weed every day.